Måling af kraft. Kraft er ikke en fysisk genstand. Det er et begreb, som bruges til at beskrive påvirkning fra en genstand på en anden genstand. SI-enheden for en kraft F er N Newton. Og det er selvfølgelig opkaldt efter Sir Isaac Newton, der kom med de 3 love omkring krafterne. Måling af kraft kan måles med et newtonmeter, og newtonmeter er i sin simpleste form en fjeder, som bliver trukket længere og længere ud, jo mere kraft man sætter på. Og det er fordi, at fjerens længde er proportional med den kraft, man skal bruge til at hive fjederen længere og længere ud. Definitionen på 1 newton er ikke ligesom 1 kilo. 1 kilo har man et kilolod nede i Paris, som vejer lige præcis 1 kilo, og det kan man så kalibrere alle de andre kilo og vægte og hvad man nu ellers har i hele verden ud fra. Men du har ikke 1 newton liggende. Det er ikke en fysisk genstand. Derfor har man defineret 1 newton, at den kan give 1 kilogram en acceleration på 1 meter per sekund i anden. Det vil sige, at med 1 newton kan du skubbe en sten på 1 kilo, så den hele tiden øger sin hastighed med 1 meter i sekundet for hvert sekund, der går. Så det kommer simpelthen til at køre hurtigere og hurtigere for hvert sekund, der går, præcis med 1 meter per sekund hurtigere, hvis du bliver ved med at påvirke genstanden med 1 newton. Så det er simpelthen definitionen på 1 newton.